Okay, er det dig, der er Randi? Ja. Vil du med på tønden? Jo, det kan man godt. Hvad skal vi bruge det til? Ja, hvad fuck tror du selv? Skal du prøve eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg tør. Ej, come on. Jamen, jeg ved heller ikke, hvordan man gør. Ej, bare gør som os. Ej, glæder du dig også på fredag, til på fredag? Jo, helt vildt. Vi skal bare sniffe så meget coke. Ja. Ej, det bliver bare ligesom at være i himlen. Ja, seriøst, vi bliver bare helt væk. Vi kommer til at flyve. Ja. Randi. Randi. Er det ikke dumt, det du har gang i? Tag dig sammen. Få dig dog et liv. Du skal ikke tro, du er sej. Du dør ikke til noget. Du kan lige så godt dø. Ingen vil lægge mærke til det. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Hvad sker der, Randi? Skal vi gå efter hende? Nej, hun må sgu passe sig selv. Er der ikke nogen, der gider hjælpe med at finde Randi? Randi! Randi! Randi!